så, hvor langt er vi? Vi er lige gået fra Jægerspris, vej mod Frederikssund. Det må være 10 km, 11 km, ish, snart. Yes! Indtil vi finder en lille rute, der går mod vest. Hey gutter, hvad er det for en sø? Det er da Arsø. Det er sgu Arsø. Danmarks største. Ja. Det ved du selv meget om. Mucho grande. Det er en lille gårdbutik, hvor man engang kunne sælge kartofler og andet kød fra gården deroppe. Det er desværre slut nu, på grund af at der har været 20, og så de var nødt til at lukke den ned. Så det synes vi er en skam. Og, ja. Så er vi i Frederiksberg. Godmorgen. Godmorgen. Hvad skete der i aftes? Ja, altså vi er jo havnet i telt lige nu, ikke? Ja, vi havde ikke noget med. Men vi kom forbi nogle hyggelige fyre fra Børnehave, der var gennem at holde fest. De inviterede os ind, og så fik vi lidt dessert der, inden vi skulle herover, hvor vi er nu. Det er en shelterplads. Vi kommer over, og der fandt vi ud af, at den var fyldt. Fuldstændig op. Og vi var virkelig trætte. Så var vi så heldige, at dem der var, de havde et ekstra telt, som vi fik lov at låne. Tog lidt tid, før de gad at give os lov at låne det, men nu er vi i hvert fald herinde og sover. Og sover hele anden. Så lad os se, om vi er friske nu, hva'? Så blev jeg alligevel til noget morgenmad. Så er der pattekær, og der er morgenkaffe. Yes. Okay. For første gang. Jeg har aldrig prøvet at flippe en pandekage før. Så. Hey, vent. Det knaldede før. Det var sgu da meget. Herrede. Der, ja. Det er barbatterne her. Den i hvert fald. Den er hårdt tjent, den her. Vi er gået hele vejen rundt om Frederiksværk. Alt det er fucking stærkt. Det er for sindssygt. Så er den hjemme. Ej, ja, ikke endnu.